Hej og velkommen til juleværkstedet for begyndere. Yes. I dag skal vi lære, hvordan vi gør klar til julen. Simpelthen. En god båndoptager, rigtig godt. Ja. Yeah. Så der skal vi lige have noget antenne på. Ja. Så det ser rigtig godt ud. Og så er det bare at trykke på i. Hvordan laver man en juletræsbåd til sit juletræ? Ja. Og Benjamin, det har vi jo faktisk rigtig godt styr på. Ja. Så vi skal starte med at bruge nogle søm. Så skal vi bruge nogle træ. Altid husk sikkerhedshandsker. Ja. De er så for små, men... Fingre, og så er det bare... Ja. Det er simpelthen... Så har du en perfekt og smuk juletræsbåd. Der står juletræ. Til dit juletræ. Er det ikke flot? Høreværn, det er rigtig vigtigt. Ja. Fordi med høreværn, nemlig, ja, julen er jo hjerternes fest. Ja. Og hvorfor er det, Benjamin? Jamen det mest hyggelige ved julen, det er jo at bage. Jeg har faktisk nyt lidt hjemmefra, så jeg har allerede bagt nogle pebernødder. Det har du, ja. Jonathan, har du spist mine pebernødder? Ej, det har jeg ikke, Benjamin. Ja. Det næste vi skal til, det er gammatape. Det kan jo bruges til alt, ikke op, Benjamin? Det kan det. Og derfor så har vi valgt at bruge det til Alt. ikke op, Benjamin? Ja. Jamen, en af de smarte ting, vi har fundet på, at vi kan bruge det til, det er, hvis du lige har en lille sjat tilbage i en cola, du bare kan få ud af det lille hul. Og det kender vi jo alle sammen. Så tager du lige et stykke gaffatape, Ja. og lige rundt op, og så, yes, og så lige, så sidder resten faktisk på gaffatapen her, Ja. og så er det bare lige at slikke det af. Juleværet, det kommer til at starte med hård frost og cooling her i Jylland, og så breder det sig videre til resten af verden. Og det bliver cirka minus 20 grader indtil oktober næste år. Så det bliver meget slemt cirka lige her. Der bliver der rigtig hård frost. Og der kommer cirka 30-40 meter sne. Så husk spaden, når du skal ud på slet. Og så bliver det godt være til nytår jo. Og med nytår, der skal jeg jo fejres med. Ja, skal det? Ja. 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 Papir. Yes. Ja. Altid er for meget for lidt. Det er jo det. Fordi på den måde, der har du nok. Til ens gave, der skal man jo huske at bruge. Du skal lige se. Du skal jo bruge snor. Og her har vi gaven. Yes. Og så putter vi det over i. Heller for meget end for lidt. Ja, det er det. Og så er det simpelthen pakket ind. Og så vender vi den bare lige. Ja. Ja, godt. Værsgo. Du kan finde vejledningen inde på hjemmesiden.